Sådan. Jamen, så vil jeg på vegne af GetAccept og af jer selv byde jer hjertelig velkommen til det her times seminar omkring digital signatur integreret ind i SuperOffice. I vil indledningsvis høre lidt fra mig. Jeg hedder Pernille. Jeg er direktør i SuperOffice Danmark. Og jeg vil forsøge sådan kort at sætte dagens emne ind i en SuperOffice-sammenhæng. Og derefter giver jeg stafetten videre til Peter, som står for dagens hovedindhold, nemlig hvorfor og hvordan I kan få gjort det at skrive under til en så let handling som overhovedet muligt. Hvordan får vi fjernet de forhindringer, der er for den, som skal skrive under, og gøre det til en så tryg og vedkommende oplevelse som overhovedet muligt. Det er noget, der altid har været super relevant i salg, men måske mere relevant end nogensinde, uden i øvrigt, at vi slå plat på corona og alvoren i den situation, vi befinder os i. Peter kommer fra GetAccept. Det er en af vores væsentlige partnere i vores App Store. App Store, den kommer vi tilbage til, men først lidt omkring kunderejsen, som er, kan man sige, et indirekte gennemgående tema for dagens budskaber, og i det hele taget noget, som er fuldstændig centralt, når vi snakker CRM. Kunderejsen er måske i nogens optik sådan en af tidens helt store buzzwords. Jeg synes faktisk, det er et buzzword, der er fuldt berettiget. Jeg synes, det er en utrolig god måde at anskue og blive gjort opmærksom på, hvad er det egentlig, vi udsætter vores kunder for i deres rejse gennem vores butik. Det er jo en rejse, hvor man gør sig nogle oplevelser, man gør sig nogle erfaringer, og at de oplevelser og erfaringer gode, måske ligefrem overstiger ens forventninger, jamen så udvikler vi en eller anden form for loyalitet over for produktet, over for leverandøren, og fortsætter med at være kunde i butikken. Og det er jo noget, som vi alle sammen ønsker, dels fordi det er væsentligt dyrere at sælge ind til en ny kunde, end det er at sælge til en eksisterende. Og dels ønsker vi også at bibeholde kundeforholdet, fordi flere og flere af os lever af en abonnementsbaseret forretningsmodel. Så et par ord omkring kunderejse. Kunderejsen den består af en række kontaktpunkter, som I ser animeret her. Det er punkter, hvor der i hver punkt sker en eller anden form for udveksling, enten en envejs eller en tovejs udveksling, hvor I som producent, leverandør, fortæller noget omkring, hvad det er, I kan, eller I adresserer et behov, og prospektet eller den eksisterende kunde i den anden ende ytrer sig om, hvad er det deres problem, hvad synes de om jeres produkt, hvad er det, de har behov for, hvor er det, de har behov for hjælp. Og den udveksling, den starter faktisk allerede hernede i starten af kunderejsen, hvor jeres kunder er out of market, og ikke nødvendigvis endnu ved, at de har behov for jeres hjælp, og det ved de ikke, før de bliver mål for en bannerannoncering. Det kan for eksempel være, at I har påbegyndt noget IP-targeting i jeres marketingsafdeling, eller de støder på en blog, eller en video, eller en artikel via nogle af de sociale medier, I er på, eller fordi de er en del af et lead-scoring-forløb. Og det vil sige, når de går fra initial brand consideration og ind i den aktive evaluering her, så er de ikke kun meget oplyste om, hvem der kan opfylde deres behov, men de er faktisk også forholdsvis oplyste om, hvordan. Og den viden, den bliver så yderligere forfinet gennem, det kunne være en række webforms, hvor de henter yderligere materiale, eller det kan være en chatfunktion på jeres hjemmeside, hvor måske et kundemøde bliver aftalt. Og herfra så går de jo ind i tilbudsfasen, og det kan være her, hvor I måske bruger nogle skabeloner, eller I bruger nogle salgsguides for hurtig og professionel udseende tilbudsgenerering samt opfølgning. Og det er jo lige præcis her i opfølgningen, at vi kan sætte yderligere strøm på lige præcis det her kontaktpunkt i form af GetAccept. Og det er her, hvor Peter han kommer ind i billedet, og Peter han skal selv have lov til at forklare om både opfølgning på tilbud samt selve underskriftsprocessen, som vi jo altså ønsker at gøre så let og uden nogen form for forhindringer som overhovedet muligt. Ingen CFO'er, der er på vej i sommerhus fredag eftermiddag, ingen printer eller scanner, der ikke virker, ingen stakeholder, der måske ikke lige kan huske, hvem Søren var, det egentlig nu sælgeren var, og alt det kommer Peter til at fortælle meget mere om.
Men nu er underskriften i hus, og jeres køber har fået et super professionelt indtryk af en, vil sige, meget moderne og digital virksomhed. Så begynder jeres kunde at erfaringsdanne med, hvordan det så er at være kunde i jeres butik. De bliver måske en del af et automatisk onboarding-forløb. De har måske adgang herop til en kundeportal, hvor de kan logge på og se alt omkring deres engagement med jer. Og den her samlede oplevelse fra de var out of market og hele vejen rundt i møllen her, til de kan lade sig informere om, eller de kan lade sig betjene i jeres kundeportal, hvis den er tilpas positiv. Måske endda en lille smule wow-agtig, fordi I har sat strøm på alle de processer, der nu engang kan sætte strøm til. Jamen, så kan det være, at vi er så heldige, at I udvikler en form for loyalitet over for jeres produkt og jeres ydelser. Og det er jo lige præcis det indledning, vi skal gå efter. Så det her, det er egentlig lidt en opfordring til, og det gør vi egentlig hver gang, vi taler med vores kunder, en opfordring til, at I gennemgår jeres kontaktpunkter, I har med jeres kunder. Og om der er nogle af de her punkter, måske er et potentiale for at sætte yderligere strøm til data, og dermed mulighed for at automatisere. For det er jo der, vi gerne vil hen. Vi vil gerne have automatiseret meget af salgsprocessen af kunderejsen som overhovedet muligt, fordi automatisering, det betyder forøget produktivitet, det betyder færre fejl, det betyder færre ting, der ikke bliver glemt. Og det vil sige, at automatisering giver jo egentlig en større sandsynlighed for at levere den gode kundeoplevelse, og endda måske gøre det mere omkostningseffektivt. Og det er det, Peter han vil komme nærmere ind på. Men det er altså ikke kun i lige præcis i den digitale underskrift, at der er fokus på at digitalisere og efterfølgende automatisere kontaktpunkterne i kunderejsen. Det er faktisk et gennemgående tema for hele vores geni, for vores geni-strategi, som en del af jer her på Kærlighed i dag allerede har stiftet bekendtskab med. Alle vores online kunder er på nuværende tidspunkt allerede blevet opgraderet til en version 9.2. Det går stærkt. Den kom ind af brevsprækken for ganske nyligt. Og formålet med denne her nye generation, den er at hjælpe jer med at bygge langvarige og bæredygtige relationer med jeres kunder. Kvæg det at sætte strøm på data og efterfølgende automatisere dem. Og bare lige ganske kort, hvis der skulle sidde nogen, som ikke er blevet præsenteret over for det her endnu, af jeres account manager, jamen så handler generation 9 om et roadmap, som strækker sig over de næste 2-3 år, som består af en række hovedtemaer, hovedområder. Først og fremmest er det et helt nyt brugerinterface, som dem af jer, der er online, allerede vil have stiftet bekendtskab med. Det er et forbedret brugerinterface, som empower, for at bruge et godt dansk ord, jer som bruger i yderligere grad. I har mulighed for selv egentlig at definere, hvad det er for noget data, der er relevant for jer at kigge på. Det handler helt konkret om noget ny funktionalitet inden for dashboards, inden for salgsautomatisering. Funktionalitet, som alt sammen retter sig mod abonnementsbaserede forretningsmodeller. Så er der marketingsautomatisering, som jo har henblik på at kunne målrette og dermed effektivisere jeres markedsføring i en langt højere grad. Det kan være med automatiske e-mail flows, det kan være med lead scoring. Og tilsvarende værktøjer. Så er der vores Customer Engagement Center heroppe øverst til højre. Jamen det er en kundeportal, som giver jeres kunder mulighed for at interagere med jer med en langt mere sådan self-service tankegang. Selv kunne gå ind på en portal og lade sig informere om, hvad er det, deres engagement med jer. Så er der AI, altså service, kæmpe nyt område, som vi tapper ind i, som beriger jeres superoffice med nogle værktøjer til endnu bedre kundeoplevelse. Det kunne fx være, at man bruger AI til at lave en bedre supporthåndtering, en højere kvalitet, fordi man bruger AI til at optimere den kategorisering, eller optimere kategoriseringen af indkommende tickets, så de ender i den rigtige kategori hos den rigtige person, så man på en relevant og rettidig hurtig måde kan give kunden svar på det, som kunden beder om. Cloud Office Collaboration, det handler om, at hele verden har opdaget fordelene ved at have sine systemer i skyen.
Og derfor så har G9, kommer G9 også til at byde på en lang række forbedrede integrationer til diverse cloud-baserede arbejdsværktøjer, 365, G Suite og så fremdeles. Så har vi App Store, og det er blandt andet dem, vi snakker om i dag gennem Peters indlæg. Vi investerer meget voldsomt i App Store, og det gør vi egentlig for at sikre, at det er en kommercielt interessant markedsplads for jer som kunder og for vores samarbejdspartner. Og det er også derfor, vi åbner den mere og mere op, som er det, som den sidste kasse dækker over her. Vores API bliver mere og mere åbent, det bliver mere og mere let at arbejde på, således at I kan få så mange, som det nu engang er relevant, af datadrevne applikationer ind og ligge i jeres SuperOffice, som I så kan sætte strøm på, som I så efterfølgende kan automatisere, som I sidste ende gerne skulle give denne her forbedret kundeoplevelse, og hvor vi alle sammen aspirerer efter det her med at give vores kunder en wow-oplevelse. Og jeg synes, at digital signatur for GetAccept, det synes jeg faktisk er en wow-oplevelse, og det vil jeg lade Peter fortælle meget mere om. Så mens Gitte lige får skiftet presenter, så vil jeg overlade ordet til dig, Peter. Tak for det. Så sætter jeg video på her, og så vil jeg gerne sige tak for indledningen, Pernille. Det var en fin introduktion, og jeg er super glad for at være med her i dag. Jeg skal lige have delt mit Google Chrome skærmbillede her. Godt. Så jeg kommer lige op og stå, der har jeg det bedst, og jeg kunne se på deltagerlisten, at der er et par kendte ansigter derude, så det er jo dejligt at se, at I gerne vil vide mere. Det, jeg kommer til at gå igennem i dag, det er, hvordan GetAccept kan bruges fra hvad hedder det, SuperOffice. Det er, som Pernille er inde på, næsten hjertet af det her liggende 8-tal, som er kendetegnende for SuperOffice. Så vi har slukket det her. Sådan. Det er kendetegnende for SuperOffice, at det her 8-tal, det identificerer, hvad det er for en købsrejse og kunderejse. Og lige der i midten af det hele, der ligger den afsluttende del af det, der hvor vi indgår et samarbejde med kunden og får skrevet under på en kontrakt, eller at vi får accept på et tilbud, eller at vi får solgt noget mere til en eksisterende kunde, som man har opnået den her loyalitet hos. Og det synes jeg er en sindssygt spændende pointe. Det, som vi står for, det er den her udfordring. Så GetAccept, det stammer ligesom ud af det her ønske om at digitalisere den her accept, og der er navnet egentlig GetAccept. Men det stammer også produktet og virksomheden, den er ligesom opstået ud af en frustration, som mange andre ting. Og det var en frustration over, måske i virkeligheden, det her lidt manglende indblik i, hvad er det, der gør, at vi oftere får den her accept. Så det, jeg vil indledningsvis ligesom prøve at berøre, det er, hvad det er, vi ser, der er derude, der gør det svært en gang imellem at arbejde i salg. Vi har prøvet at akademisere det en lille smule, vi har prøvet at sætte nogle ord på, hvad er det, der gør forskellen på den gode sælger, der får mange accepts, og så den sælger, der måske kæmper mere med det. Hvad er det for nogle udfordringer, man har i dag, og generelt, hvad er det for nogle udfordringer, der er i salg, og hvordan dækker vores produkt så nogle af de her områder og gør det nemmere. Og så kommer vi til at vise, hvordan det virker helt lavpraktisk, inden vi runder af med spørgsmål. Kort om mig, sagde hun. Jeg hedder Peter, og jeg er 37 år. Jeg er salgsdirektør. Jeg er kommercielt anlagt. Jeg elsker forretningsmodeller, alt hvad der har med salg at gøre. Og så er jeg doven som slagterhund. Jeg elsker, hvis vi kan gøre ting smartere. Jeg er vild med CRM-systemer, der gør det nemmere at være salgsleder selvfølgelig, men også at skabe et overblik for mig. Og så er jeg generelt vild med at optimere på processer og sætte strøm til dem. Så jeg føler mig i mit S lige her, og så er jeg gammel skolelæreruddannet. Jeg har været dansk og engelsklærer i nogle år, og svømmelærer, og jeg kan godt lide at lære fra mig og give fra mig. Og derfor tror jeg også nogle gange, at jeg vælger produkter, der er ligesom helt fremme i teknologibussen, og som udfordrer jer som kunder
på jeres nuværende setup, jeres nuværende situation. Jeg har lyst til at tale med jer og spørge ind til, hvorfor gør I det? Hvor kommer det fra? Er der en ny måde at gøre tingene på? Og hvad kan vi få ud af at prøve at ændre en vane, ændre nogle mønstre og gøre noget nyt? På den måde så har jeg været med til i de sidste 10 år at digitalisere store dele af byggebranchen, fordi at de skrev ugesedler, det gør de stort set ikke mere i dag. Dem har vi digitaliseret, og der var min første virksomhed en af dem, der gjorde det. Så derfor står jeg her, og det er det, jeg repræsenterer. Det er en virksomhed, der digitaliserer nu accepten og kontrakterne og hjælper med at få flere underskrevet. Og det synes jeg er mega fedt. Kort om produktet. Ude til højre her, der har vi vores e-signatur, og det siger faktisk næsten sig selv, hvad det er, det kan. Til dem, der ikke er helt med på, hvad det er, så besluttede man for en del år tilbage i Europa og på tværs af Atlanten, i USA også, at lave en bred aftale om, at man skulle kunne skrive under digitalt, lige så vel som man kunne med kuglepen. Og lige siden har der så været en omstilling i gang. I USA der skriver 80% af virksomhederne sådan ungefær under digitalt. I Danmark skriver 20% af virksomhederne, i Europa faktisk generelt kun 20% under digitalt. Så det vil sige, at vi har et kæmpe potentiale for at digitalisere den del af det. Men hvad der er mere interessant, det er, at vi ser e-signatur lidt som en commodity, altså noget du bør have og skal have. Det er simpelthen afgørende i dag at gøre det let og elegant for kunden at skrive under, når de er klar til at købe af dig. Men jeg vil også gerne udfordre på, hvordan at software i dag og datapunkter kan gøre sælgerne bedre til at gøre deres arbejde. Det er sindssygt vigtigt, at vi udnytter de muligheder, teknologien bringer med sig. Og det gør vi blandt andet ved at identificere nogle af de områder, vi ser som værende det, der kan gøre en sælger bedre. Ja, og der udfordrer vi nogle gange vores kunder og vores potentielle kunder på den måde, de har drevet forretning i noget tid, og gerne vil være med til at hjælpe dem med at blive mere digitale. Noget af det, vi er gode til, det er at hjælpe sælgeren med at være top of mind hos kunden i en ekstrem hektisk hverdag med sindssygt mange informationer og touchpoints med alle mulige beslutninger. Der er enormt meget, man skal forholde sig til. Vi snakker jo meget om time management generelt, om hvordan man prioriterer sin tid og holder fokus. Og i det her kaos, i en indbakke, der vælter i nye mails konstant fra alle mulige sider, fra folk, der åbner døren og kræver din opmærksomhed, ja, der prøver vi at hjælpe sælgeren ved at ligge top of mind ude hos kunden, ved automatisk på baggrund af faktisk kundens adfærd at komme øverst i indbakken og komme øverst i indbakken, ramme dem via forskellige kanaler, sådan så at vi sikrer, at dit dokument bliver åbnet. Fordi hvis det ikke bliver åbnet, så bliver det ikke skrevet under digitalt, så kan det være lidt lige meget. Så faktisk en stor del af vores produkt, det er også fasen op til underskriften. Den næste del af det, det er kontrol og overblik. Det er, at produktet hjælper sælgeren med indblik i, hvad er det, der foregår ude på den anden side. Størstedelen af salgsarbejdet er overladt til sælgerens mavefornemmelse, evne til at have forstået kunden i det her kundemøde. Og til jer, der sidder derude, som har arbejdet salg i mange år, der har I også stået med rigtig mange situationer med sælgere, der har været henne og næsten ringe med klokken, inden det var fredag og inden der var skrevet under. Og så lige pludselig, så var der ekko, så var der simpelthen dødt i den anden ende. Og det bringer mig frem til, at den sælger, vi kender, den sælger, vi har kendt i mange år, han er en uddøende race. Hvis han ikke rejser sig op og går på to ben og begynder at bruge sine digitale redskaber og værktøjer, så får han det svært mod sine kollegaer i markedet. Hvis vi starter ude til venstre, så identificerer jeg personligt, måske lidt provokerende over for nogen, men her der har vi den klassiske kørende sælger. Relationsmøder, en lille kop kaffe, ud at hilse på, og egentlig bare bevæbnet måske med en telefon og en notesblok. Den går ikke. Altså, det er ikke det, kunderne vil have. Faktisk har COVID-19 lært os sindssygt meget om, hvad det er, vores kunder gerne vil have. De har pisse travlt. De har sgu ikke tid til at stille kaffestillet frem og bestille smørbrød. Det er hyggeligt en gang imellem, jeg er med på det, og det er også vigtigt, men det er ikke afgørende. Og derfor så er det rigtig vigtigt, at vi digitaliserer vores sælgere og salgsstyrken ved at give dem nogle værktøjer, som de kan bruge meget mere effektivt og stadigvæk opbevare eller bevare den her personlige relation.
Så herude til højre, der har vi den top-tunede sælger, der kører online møder, og nu drejer jeg lige rundt her, der sørger for, at der er en god setting, at det ser godt ud, når han holder sit online møde. Han tænker over afstanden til skærmen, han omstiller sig, han forbereder sig på det her digitale salg. Det er ret vigtigt, at man gør sig umage. Man kan endda investere i en mikrofon for at blive rigtig high-tech. Man bruger sit CRM-system, de datapunkter, man har. Man indser, at marketing ikke bare er en lead-maskine. Man går ned på besøg i marketing og fortæller om sine oplevelser. Man udnytter de ressourcer omkring sig. Man bruger sit CRM fuldt ud og ser det ikke som en byrde. Og så ikke mindst, så bruger man nogle af de apps, der ligger inde i SuperOffice til at hjælpe sig med dele af sin salgsproces og kundens købsrejse. Det er den digitale sælger, og han vinder frem. Han er en overlever, og han kommer langt. Så det er mit take på det. Hvorfor er det, vi taber salg? Nu vil jeg prøve at røre lidt ved de her problemstillinger, der er i det komplekse og moderne business-to-business salg. Set fra min stol, og jeg tager mod udfordringer og spørgsmål til sidst. Så de her tal er ikke nogen, jeg har fundet på. Det er de her forskellige management-konsulenthuse, det er Aberdeen Group, det er McKinsey, det er Gartner, som vi bruger rigtig meget tid på at læse. Det er dem, der ligesom har kastet sig over og prøvet at sætte tal på, hvad der foregår i salg. Fordi salg egentlig ikke har en uddannelse i Danmark, noget som Dansk Industri også har kastet sig lidt over sammen med CBS. Hvorfor har vi egentlig ikke en uddannelse? Hvorfor er det mavefornemmelser? Og hvad er det egentlig, der foregår? Det viser sig, at størstedelen af B2B-salget, det går bare koldt. Altså, ham her sælgeren, jeg var inde på lige før, der var næsten havde ringet med klokken, og pludselig så hører vi aldrig mere om den deal, indtil vi en dag sådan kommer i tanke om det, spørger, hvad skete der egentlig med den? Ja, jeg ved sgu ikke lige, vidnebeskyttelse, de forsvundne danskere, jeg har sgu ikke hørt fra dem. Den er død. Den er gået kold, den er havnet i dødens dal, siger vi så. Og hvad er det egentlig, der sker? Ja, kunden har stået i måske et væld af beslutninger. Sælgeren har ikke lige været til stede der, hvor kunden var nysgerrig på noget eller var i tvivl. Sælgeren har glemt en opfølgning eller misset noget i sit CRM-system. Så pointen er egentlig, at sælgeren har en travl og uoverskuelig hverdag og holde alle bolde i gang på samme tid og bevare en personlig relation og huske det hele. CRM-systemet hjælper, men hvordan kan vi målrette sælgerens skyt? Og det er så her, hvor vi ser de her udfordringer og noget, der kendetegner den rigtig gode sælger. Det er, at han holder dialogen i gang. Han sørger for at spare tid ved ikke at spilde tid. Han er god til at holde styr på tiden og prioritere den. Han er til stede på kundens vilkår. Han forstår deres adfærd. Han holder fokus på de rigtige deals på det rigtige tidspunkt. Og så har vi den sidste om at gøre det let at sige ja. Og det er altså de her pains, vi prøver at understøtte med vores produkt. Og det er ikke sådan, så at det er bare mig, der står og hiver de her tal ud af tynd luft. Så jeg kommer til at røre ved nogle rigtig spændende cases, eller især en, som jeg er meget stolt af. GetAccepts vision er at være en platform for al B2B-forretning, hvor at vi på en naturlig måde kan mødes og handle online. Det vi kan se, når vi går en digital tidsalder i møde, som vi er midt i rivende udvikling, det er bare, at når vi digitaliserer den her accept midten af Pernilles 8-tal, uendelighedstegnet der, det er, at vi kan opnå langt mere faktisk end 8 gange hurtigere time to close, som jeg kommer ind på. Sådan absurd meget hurtigere accept. Netop den her accept fra CFO'en i bilen på vej i sommerhuset. Netop den her accept fra den rigtige beslutningstager, som pludselig ikke er på kontoret, og der skal printes ud, og der skal afleveres, der skal skrives under, der skal scannes ind. Det er håbløst. Det er så, det er virkelig tungt. Og det betyder, at salget går for langsomt, når folk faktisk er klar til at købe. Så den ene del er, at vi kan gøre det meget hurtigere. Hvad sker der så, når vi frigiver al den her tid? Ja, vi frigiver den jo til, at vores medarbejdere kan gøre noget af det, der er aller vigtigst i dag for kunden. Det er at bygge tillid på distancen. Det er at understøtte købsrejsen. Nu har jeg ikke slidet med, men et andet Gartner slide, en helt ny rundspørg er, hvad er det, der er vigtigt for kunderne i deres købsproces? Er det pris? Er det produkt? Og den tredje kan jeg ikke huske. Og så den sidste, købsrejsen.
Og det er købsrejsen. Over 50% svarer, at det er oplevelsen af virksomheden, af sælgeren, af hele den her helstøbte oplevelse. Er sælgeren forberedt? Kommer han forberedt? Har han nok information om mig? Har han sendt noget relevant content? Forstår han mine problemer? Kan jeg let interagere med ham og kommunikere med ham? Ringer han, når han lover? Og så videre, og så videre, og så videre. Alt det her, det er kundens købsoplevelse. Det er med til at underbygge dig, dine kompetencer og din tillid. Og det gør, at folk stoler på dig. Og den tillid, den kvitterer de ofte med et køb hos dig. Så det er faktisk pointen bag blandt andet GetAccept. Det er, at vi understøtter de her dele sammen med vores CRM-partner SuperOffice. Så når vi når hertil, så vil jeg gerne bringe Troels på banen, for ligesom ikke bare stå her, og det er mine ord. Så vi har selvfølgelig allieret os med en af vores mest stolte kunder, som vi er mest stolte af, Jobindex, som vi fik ombord, da vi lige havde åbnet kontor i Danmark tilbage i 2019. Troels, han lagde sindssygt meget vægt på, at det her det skulle være let for hans kunder. Det skulle bare være moderne, det skulle være let. Han var træt af, at der lå ordre i pipelinen, som bare ventede på en accept. Han havde brug for, at de kunne skabe bedre indblik på deres mere komplekse salg til de store C20 virksomheder i Danmark. Så de lange, komplicerede kontrakter, dem havde han brug for at være bedre i kontrol over og have indblik i. Men vigtigst af alt, så skulle det bare være let. Så det der sker, det er, at de begynder at implementere SuperOffice og får det installeret, og jeg tror faktisk, at de vælger on-premise af sikkerhedsmæssige årsager. Og derefter så indgår de samarbejdet med os. Og det han siger efter implementeringen, som tog en måned at implementere GetAccept for 70 sælgere, og det kommer jeg lige tilbage til senere i slidet. Men det er, at vi får trænet administratoren op, og det er effekten nu, det er, at de i stedet for at bruge en uge, bruger 1-2 dage, måske 5 minutter på at få skrevet under. Desuden så ved jeg, at alle hans afledte effekter er, at al den her tid, de sparer, den bruger de på at danne sig et bedre overblik og skubbe de her bolde i mål, der ikke er sikre på at nå i mål. Så lige så snart vi har fået de sikre bolde i mål, så kan vi jo rykke længere ned ad banen og begynde at spille flere kugler frem til kassen, og så få dem hakket i mål. Og det er det, der er pointen. Det er der, vi løfter hitrater. Og det har jeg Troels ord for. Han tør ikke sætte ord på hitrater og indblik i salg, og det kan måske også have noget at gøre med historiske data. Men det, som jeg virkelig tog med mig, det var, at han i hvert fald ikke kan forestille sig, hvorfor man ikke skal gøre det her. Så det er enormt glad for og sætter pris på. Og Troels har givet udtryk for, at han står til rådighed for kunder i SuperOffice-regi, som vil høre om den her rejse, og hvad det har betydet for dem, og hvorfor de gjorde det, og hvad det var for en potentiale, de så, og hvad det er, de har fået ud af det. Så I er meget velkommen til at række ud i den forbindelse. Så vi kommer også ind på det her med mobilen, som også var vigtigt for ham, fordi han kunne se, at flere og flere de faktisk tog beslutninger fra deres mobiltelefon, når de var på farten mellem opgaver. Det kommer lidt ind på. Godt. Kunstpause. En lille tår vand. Jeg tror, det har været en fire talk lige indtil nu. Så nu tager jeg lige en lille mundfuld vand, og så gennemgår vi simpelthen platformen. Og I er meget velkommen til at stille spørgsmål i chatten løbe, samle op til sidst. Alright, så GetAccept er en del af SuperOffice app-univers i deres nyeste geni, den her 9.2 cloud-løsning. GetAccept kan også installeres på on-premise-løsningen, som vi gjorde med SuperOffice. Men det er helt klart en kæmpe anbefaling fra min side og til jer og migrere over, hvis det er muligt for jer. Fordi det gør bare livet lettere at være i clouden, og det er så meget mere tilgængeligt og nemt at implementere af partnere som GetAccept. Pointen for GetAccept er at gøre det så let som muligt og blive ved med at gøre det, I hele tiden har gjort, og så give en masse værdi tilbage. Så det er faktisk ikke den store ændring, I vil opleve. Det der sker, det er, at når man har installeret GetAccept af dem, så får man den her fan. Man opretter stadig sit tilbud i SuperOffice. Hvis man ikke er nået til det punkt, hvor man opretter tilbud i SuperOffice, så opretter man det der, hvor man plejer, på PC eller hvad det end måtte være.
Det næste, der sker, det er, at man henter sit tilbud ind fra SuperOffice tilbudsfanden eller fra sin computer. Så simpelt er det. Det næste, der sker, det er, at vi ligesom står i det her, det er lidt det magiske rum her. Så der er en masse felter, der autoudfyldes omkring tilbud, navn, kontaktpersoner og alt det her. Det henter vi fra SuperOffice. Helt basic. Men nu er det, der sker de ting, som gør, at vi skiller os ud. For det første, så gør vi det muligt for dig at optage en kort videohilsen via din telefon. Det næste er de her smarte påmindelser, hvor vi laver en kadence sammen med jer, der hjælper kunden med at huske jer. Så når kunden har travlt, og I ryger nederst i bunken, så ryger I øverst i bunken igen. Så når kunden ikke har gjort det, vi forventede, de ville gøre, eller leadet jeres prospect, ja, så hjælper vi lige med at lande øverst. Vi kan ramme på sms. Det er vanvittigt, hvor meget åbningsretten stiger, når vi rammer og påminder folk via en sms om, at der ligger noget klar til dem, som de lige skal gennemgå. Ordlyden af det her, det er noget, vi sætter op sammen med vores kunder, så det passer til jeres virksomhed. Så har vi beskeden, e-mailen, det kender vi, emnefelt og besked, det er noget, vi sætter op. Vi kan skrive i det, så det er faktisk ligesom at sende en e-mail, men vi kan også lave nogle skabeloner. Så kommer der til det her med, hvordan skriver vi under? Altså, hvad er det egentlig for en underskrift, og er det overhovedet lovligt, og hvordan sikrer vi os, at det er den rigtige person? Og der vender jeg tilbage til den her europæiske forordning, som også gælder i USA, og det er, at en digital underskrift under EIDAS er bindende. Vi indsamler lokationer, computer, vi indsamler e-mailadresser, altså vi sikrer os, at modtageren er modtageren. Så hvordan sikrer vi os, at modtageren er modtageren? Ja, hvis nu vi står i en situation, hvor vi virkelig, virkelig skal sikre os, at modtageren, der så logger ind, ikke er et 5-årigt barn, der har fået fat i en telefon. Ikke at det nogensinde er sket. Altså, som I aldrig. Men lad os nu bare sige, at vi rigtig gerne vil sikre det her. Så har vi forskellige niveauer af sikkerhed i vores underskrift. Vi kan bruge NemID, vi kan bruge secret sharing af kodeord, som kun modtageren kan have. Vi kan lave sms-verificering, som vi også kender det fra, når vi handler via en hjemmeside og skal verificere os selv med en sms til vores telefonnummer. Så de her ting gør altså, at vi kan sikre os, at det er modtageren. Så det vælger vi, hvordan der skal skrives under. Den hyppigste, det er click to sign. Vi har ikke lyst til at gøre det svært for vores kunder at acceptere, men nogle gange så er vi nødt til at låse det lidt inden. Så har vi overblikket her. Det I ser, det er, at der ligger ligesom et tilbudseksempel her, som jeg kan gennemgå og sikre mig, står alt som det skal, er alt korrekt. Sådan her ser mailen ud. Den vil være lidt pænere for modtageren. Der vil være noget branding, noget logo. Vi vil sørge for, at I fremstår super professionelt. Så har vi alle de her forskellige ting, vi har sat til, og så trykker vi send. Til inden da, der har vi lige optaget den her korte videohilsen via vores Get Accept app, og det jeg gerne lige vil dvæle ved her, det er brugen af video i jeres salgsproces. Det er sindssygt vigtigt at bruge den her video. Så jeg spurgte en af vores kunder, der har valgt at rulle Get Accept ud i det meste af sin organisation, en der hedder Dennis, som er direktør i BrugSoftware. De har simpelthen lavet en regel om, at du må aldrig sende noget uden video. Du skal sende video. Og det er simpelthen for at blive ved med at styrke den her relation. Og det fede med video i dag er, at det ikke nødvendigvis behøver at være perfekt altid. Noget af det må også gerne være uperfekt. Så sker der det, at vi skifter til kundens perspektiv. Kunden modtager dokumentet. De modtager det deres indbakke, og de kan modtage en sms. De åbner dokumentet op. Det her er så brandet i Get Accept med vores logo. Det første, de møder, det er min personlige videohilsen, hvor jeg måske opsummerer sidste møde, introducerer dem til den her digitale underskriftsplatform, hvor at jeg har mulighed for at have vedhæftet en referencecase, der lige præcis taler til deres problemstilling eller behov, som jeg har hentet ud i marketing. Jeg kan forklare dem, at de kan ringe op til mig direkte fra platformen, downloade, printe, videre sende, tilføje, modtager. Skulle de nu sidde med en beslutningstager, som ikke er en del af det, så er de meget velkommen til at sende det til vedkommende, sådan så at vi gør det let for kunden at handle. Og ned i bunden, så plejer jeg selv at gøre sådan. Der er der en fin lille knap, og den kan I skrive under på. Så videoen slutter, kunden kommer ind i tilbuddet,
Og det næste, der sker, er, at som vi kender det fra rigtig mange andre elementer af kunderejse og køberejse, så har vi mulighed for faktisk at kommunikere med sælgeren og interagere med dem via chatten. Den her chat, den indeholder nogle gange elementer og ændringer til kontrakten, som faktisk er en del af kontrakten, fordi at chatten er en del af loggen. Men det, der er endnu vigtigere, det er, at køberen har mulighed for at tale med dig der, hvor at kunden er. Så de her spørgsmål nu og her, de skal ikke ind i en mail, de skal ikke skifte fra PDF'en, de skal ikke downloade noget, de er simpelthen i jeres univers og kan skrive en besked til jer, og I kan svare, når det passer jer. Ordlyden af den her, den kan vi lave sammen med jer. Det, der er vigtigt, er, den her, den er automatiseret. Men det føles som om, at du engagerer kunden. Og pointen er, at det gør vi. Vi engagerer kunden til at kommunikere med dig, stille spørgsmål, række ud, hvis de har noget, de har brug for at få afklaret. Så sker der det, at de når til underskriv. De klikker på knappen hernede i bunden, og voilà, så er der skrevet under digitalt, når det er, at de lige har lavet den sidste accept, for at de sikrer sig, at det er altså juridisk bindende. Sådan. Det, der sker ude på den anden side, som er en af de afgørende elementer i vores platform, det er, at nu kan I se nede måske på mit videobillede her, men vi har vores lille app, og inde i den app, der får jeg løbende notifikationer. Jeg har for eksempel fået en notifikation om, at der er blevet skrevet en kontrakt under i dag, lige her, mens vi stod og lavede den her fine forberedelse til det her webinar, og der fik jeg at vide, at vi har en HR-kontrakt, fordi vi også bruger det til HR, at vi har en ansættelse igennem. Og det er jo fedt. Og jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke skulle følge op på noget. Men jeg har kommunikationen derinde, og jeg kan se, der ligger et spørgsmål og venter på mig. Og det er bare sådan nogle ting, der er sindssygt rart. Det er, at selvom jeg er midt i noget andet, så kan jeg faktisk, hvis jeg lige har en lille pause, holde øje med, hvad der sker på mit salg, min tilbud, mine kontrakter, det jeg har ud af døren. Og det betyder jo så, at jeg kan prioritere min tid det rigtige sted. Godt. Vi begynder at nærme os vejs ende af præsentationen. Så jeg har samlet op, hvad det er, at værdien ved at integrere sådan en digital løsning, som GetAccept er ind i CRM-systemet. Så det vi prøver at hjælpe jer med, det er selvfølgelig at gøre det nemt at skrive under. Og det kan man faktisk nøjes med at have lyst til at starte med. Så leverer vi det. Det næste er, at vi kan begynde at arbejde med at forstå kunderejsen med vores dokumentsporing. Og så kommer det her med opfølgningerne og fremstå professionelt ved at booste sit brand. Så jeg er lidt spændt på, om jeg nåede at få det sidste slide færdigt her. Det gjorde jeg ikke. Så det er faktisk på plads her. Det er super. Det jeg gerne vil lige foregribe her, det er faktisk noget af det, som er nok det, der rører sig mest ude hos vores kunder, eller dem vi taler med. Det er den her sådan lidt en følelse af sådan, okay, men hvad sker der så? Det lyder fint, Peter, men hvad sker der? Så jeg gik ind og prikkede Andreas Friis på skulderen, som er vores customer success her i huset. Han har implementeret alle vores SuperOffice kunder. Og han havde, jeg spurgte ham, kan du ikke lige fortælle mig, hvordan gik det egentlig med Jobindex? Det var 70 brugere, vi skalerede den til 83 brugere, inden der var gået et år. Og fik rullet ud hos deres afdeling i til Jobbank. Måden vi gjorde det på, det var, at vi kortlagde deres behov og deres arbejdsgang sammen med dem. Det var vigtigt at afdække det her flow. Hvad er det, I gerne vil have, der skal ske? Jamen, det skal virke fra SuperOffice. Det skal se sådan her ud. Sælgerne skal gøre sådan. Så udfordrede vi lidt på det, og så fandt vi vej til, hvordan det skulle være. Godt, vi har defineret arbejdsflowet med GetAccept. Så installerede vi GetAccept. Vi trænede to super, super brugere, som kan træne interne super brugere. Vi satte kontoen op, testede flowet i 10 dage, og vi sørgede for, at alt spillede. Så tog vi 15 af det, vi kalder regulære superbrugere, der kan træne sælgerne, brugerne. Tog ud og besøgte dem, trænede dem on-site, hamrede dokumenter afsted, bare brugt platformen, brug. Og derefter så var SuperOffice kørende, Jobindex kørende, de ringede til Andreas, når der var spørgsmål, og inden der var gået en måned, så var de fuldt up and running, og havde gået fra PDF og mail og accept og
økonomi, der sad og råbte og skreg og hævde sig i håret over, at de ikke kunne finde de her kontrakter og aftaler, og hvad de skulle sende og fakturer, og det hele var samlet i sted. Så det er implementeringshistorien. Hvad koster det? Det koster 310 kroner per måned per licens. Det er med SuperOffice-integrationen oveni, som vi har et samarbejde omkring med nogen, der hedder iCentrum, som også hjælper til, så I er dækket ind af både konsulenter, der kender til SuperOffice, og af os. Og det betyder nogle gange, at man kan få hjælp til dele af sit SuperOffice workflow og ting, som man måske ikke udnytter optimalt i SuperOffice. Der er de super skarpe. Man er meget velkommen til, og der vil blive sendt det her slide vil blive sendt ud, ikke sandt? Jo, det bliver sendt ud her bagefter. Og der er I meget velkommen til at oprette en testkonto, hvis I ikke har den. Derudover så kan I booke en præsentation og en gennemgang af platformen i SuperOffice, der ligesom synliggør måske jeres arbejdsgange, de spørgsmål, I sidder med, som vi ikke når i dag. Book en demo med mig. Det vil jeg i hvert fald nyde meget at præsentere og tale mere om. Så til sidst en opfordring til at række ud, hvis det er interessant. Tal med mig, skriv mig en mail, send mig en sms, ring. Det er op til dig i hvert fald. Så vil jeg sige tusind tak for tiden, og tak fordi I lyttede med. Yes, tak til dig.